5-1 over Svendborg. Tillykke med sejren. Tak skal du have. Du kommer ind i det 60. minut, scorer 2 og lægger op til en enkelt. Hvordan var det i dag? Jamen, det var fantastisk at komme ind og så sætte præg på kamp. Og holdkammeraten lige har gjort en god indsats inden. Altså i første halvleg, der synes jeg, at vi kørte midt over. Anden halvleg, der er de simpelthen bare for trætte til at kunne spille med. Så det bliver nemt for os, så er det dejligt at komme ind og, og score 2 mål lavende sidst. Nu er du på 4 mål. Nu er det sådan lige før, du overhaler de offensive spillerne som Philip Lund og så videre. Hvad er det målsætningen at komme op og blive nummer 3 på målscorelisten? Nej, men det kunne da være meget sjovt, hvis vi kunne komme op og score nogle flere mål og komme over det, men altså det er lige meget hvem, der scorer for os, det synes jeg. Men det er altid ret at score. Kjellerup på lørdag kl. 16. Langt gå med bus. Hvad har vi forventninger til Kjellerup? De har gjort det godt, men de er sammen med deres by. Kan vi ikke komme til Kjellerup og hente 3 point? Ja, det skal vi. Altså, vi skal have 3 point mod alle hold i den her række, så det skal vi også op og gøre der. Så vores arbejde er ved at være færdig her i den her liga. Så det tror jeg helt sikkert, vi gør. Held og lykke med det, Rune. Og tillykke med målene. Tak.